Velkommen til. Ja. Jeg bliver nødt til at starte med at spørge om din kjole. Den tager jo rigtig meget opmærksomhed. Den tager fokus fra alle. Den tager lidt fokus fra alle. Jeg står her min hele vilde. Ja, det er jo derfor, jeg har valgt den, ikke? Jo. Nej, det var en... Fokus, ja. Ej, det var en kjole, jeg så i, da jeg var på barselstur i Thailand. Ja. Da Konstantin, han var tre måneder. Jeg kunne slet ikke passe den. Og tillykke med ham igen. Jeg var stadig alt for stor til den, men jeg måtte bare have den. Og jeg var sådan, den skal jeg bare kunne være i på et eller andet tidspunkt, og så skal jeg have den på. Og nu kan jeg passe den, og... Det ser fantastisk ud.